En rigtig aioli, den er noget mere besværlig, og indimellem så kan den også skille. Så jeg har egentlig bare fundet ud af, at jeg laver en hjemmerørt mayonnaise, og så kommer jeg noget hvidløg i, og så har jeg en rigtig lækker hjemmelavet aioli. Det første jeg gør, det er, at jeg hælder de pasteuriserede æggeblommer op i skålen. En shot sherryeddike, Dijon-sennep og et nip salt. Det begynder jeg så at pisse sammen, og der begynder jeg lige så stille at hælde en meget tynd stråle i af den her, mens jeg samtidig bliver ved med at piske. Grunden til, at jeg gør det, er, at det samler sig bedre, end hvis jeg hældte alt olien i på én gang. Konsistensen kan jeg se, at den begynder nu at blive noget tykkere. Så nu skifter jeg til olivenolie. Og jeg kan allerede se nu, at konsistensen på mayonnaisen, den bliver tykkere og tykkere og tykkere. Og så prøver jeg lige at se, hvordan den er. Ja, nu er den faktisk ved at være der, til at jeg vil komme hvidløget i. Jeg vil bruge to fede. Den mangler lige en lille smule citron. Aiolien er jo super nem at lave, og de gange jeg har serveret den for mine gæster, der har de været rigtig glade for den.